Da vi besluttede at lave Jepti, stod det hurtigt klart, at det at dele er omgivet af et andet sæt udfordringer, end når du for eksempel handler brugt. For når du deler noget, forventer du naturligvis at få det delt tilbage i en ordentlig stand. Derfor lavede vi Jepti Tryghed. Jepti Tryghed indeholder 3 elementer, nemlig forsikring, tillid og kontrakt. I Almindelig Brand ved vi, hvor vigtigt det er at være ordentligt forsikret. Derfor har vi i samarbejde med Jepti udviklet en forsikring, der sikrer dine ting, når du lejer dem ud. Forsikringen er markedets bedste beskyttelse af din udlejning. Den dækker helt op til 100.000 kroner per ting, du lejer ud, og selvrisikoen er lav. Du betaler maks 500 kroner. Når du lejer ud gennem Jepti, så er vores forsikring automatisk en del af kontrakten. Fundamentet for Jepti bygger på en god kundeoplevelse, som er enkel og sikker. Vi har bygget et website, som tager hånd om alt fra præsentation af produktet til en enkel og sikker booking mellem lejer og udlejer. I enhver udlejning er der 2 brugere, og det er vigtigt, at der er tillid mellem brugerne. For eksempel så har vi bygget en tjeneste for vores Facebook-brugere, som gør det muligt for dem at se, om de har fælles venner med en lejer eller udlejer. Det er med til at opbygge tillid. At man i en delesituation får afstemt forventninger og ansvar er helt afgørende for, at det bliver en god oplevelse for begge parter. Vi har derfor udarbejdet kontrakter til de enkelte produkter. Skal du for eksempel udleje dit sommerhus, så skal du bruge en sommerhusudlejningskontrakt. Alle Jeptis kontrakter er balanceret i forhold til ansvar og rettigheder mellem lejer og udlejer. Og vi har bestræbt os på at skrive kontrakterne i et let tilgængeligt sprog, sådan så du nemt kan få et overblik over kontraktens indhold og ansvarsfordeling. Jepti Tryghed er skabt for at sikre dig, uanset om du er lejer, udlejer eller måske begge dele. Du kan læse mere om Jepti Tryghed på jepti.dk/tryghed.